Jonas Godfredsen, du er tilbage på din gamle hjemmebane her i Fredericia i dag. Det blev 0-0. Hvad er din oplevelse af kampen? Ja, først og fremmest så var det jo dejligt at være tilbage. Fedt sted her. Men jeg synes ikke, at vi spiller særlig godt og leverer varen. Altså, jeg er skuffet over mig selv og holdet, for jeg synes ikke, det var særlig godt i dag. Hvordan kan det være, at vi ikke leverer varen i dag så? Jamen, det ved jeg ikke. Det bliver sådan en trummerum, altså sådan noget lav energi. Altså, vi er der slet ikke, og vi har fået rigtig styr fra første minut nærmest til slut, ikke? Og vi kommer slet ikke ind i spillet og får sat vores ting op. Altså, så det bliver en lang dag, synes jeg. Er det så Fredericias fortjeneste, eller er det bare os, der ikke rammer dagen? Ja, så Fredericia, det er jo et godt hold med mange gode boldspillere, ikke? Og de bliver jo kun bedre. Så jeg synes, at det er en kombination. Jeg synes heller ikke, at vi rammer dagen, og der er for mange, der ligesom falder ud og ikke gør det, som de kan, og det, de skal gøre. Så jeg synes, det var en ærgerlig dag. Hvad er det så for nogle ting, vi skal forbedre frem til næste kamp? Jamen, vi skal komme ind med meget mere vildskab og meget mere energi. Altså, ikke engang andenboldene og dødbolde og sådan noget, der ser vi også svage ud, synes jeg. Så, og det er de ting, som vi har været rigtig gode til de sidste par kampe. Så alt i alt, så var det en rigtig svag præstation, synes jeg, mod et stærkere hold på dagen. Okay, tak skal du have.